Det er rigtig godt at kunne et håndværk. Det er faktisk grundlaget for, at man kan klare sig overalt i verden, hvis man er en god håndværker. En dygtig håndværker kan skelne mellem kvalitet og ikke kvalitet. Det kan vi andre ikke, før vi ser det, fordi kvalitet kan ikke overses. Jeg har for nylig været i Australien, i Sydney, for at fejre 40-års jubilæum for Operaen i Sydney. Og den er som bekendt tegnet af en dansk arkitekt, Jørgen Utzon. Han sad og skrællede en appelsin og så på de her flager, han skrællede af, og fik idéen til de skaller, som nu skaber en ikonisk bygningsværk i Sydney. Det tog ham 3 år at finde ud af, hvordan han skulle skabe skallerne til virkeligheden. Og nu er huset der, og det er unikt, og alle mennesker i verden kender det hus. En arkitekt har sagt, skabelsen af kunst er ikke opfyldelsen af et behov, men det er skabelsen af et behov. Verden har aldrig haft behov for Beethovens 5. symfoni, før han skabte den. Nu kan vi ikke leve uden den. Citat slut. Løsningen, eller skabelsen af Beethovens 5. symfoni og skabelsen af Operahuset i Sydney synes enkelt, når vi ser på det, men vejen kan være lang og besværlig. Således gik jeg en dag hen til en skrædder og bankede på og sagde, jeg har brug for en kjole. Ja vel, og hvad skal den kunne bruges til, sagde skrædderen. Og hvad skulle jeg svare? Sådan set det hele, eller det meste? Det udløste mange spørgsmål og utydelige svar. For hvad skulle jeg sige? Hvad ved jeg egentlig om det? Jo, måske med en jakke til. Så oprandt dagen, hvor kjolen skulle hentes, og den blev bragt ind. Og jeg udbrød. Det er lige nøjagtigt den, jeg tænkte på. Så det var løsningen på mine ukendte behov. En kjole til den pæne middag, til cocktailarrangementer, til de daglige opgaver, som for eksempel at holde tale ved Lavnes opvisning. Skrædderen, håndværkeren, den professionelle, bliver en slags konsulent for idéerne. De kan forfine idéerne ved deres professionelle viden om håndværket og designet. Det er fantastisk at se, hvordan idéerne kan udvikles og modnes. Først fortæller man løst om sine egne fornemmelser, så arbejder håndværkeren og kunstneren med det og præsenterer deres oversættelse af det, de kan. Noget er skabt. Ud af den vage idé er der kommet en form, som vi ikke vidste, at vi behøvede. Og ofte er det meget bedre og smukkere, end vi kunne forestille os. Det giver mig anledning til at understrege nogle forhold. Lavene varetager håndværkets interesser og uddannelsesbehovene. Teknologien udvikler sig og synes at kunne overflødiggøre det kvalitative håndværkskunde, og så presses håndværket som sådan. En bedre og smukkere verden har brug for, at der altid er professionelle, gode håndværkere, der kan oversætte menneskers fornemmelser for smukke og personlige løsninger, som de ikke selv har ord for, erfaring med eller viden om, hvordan kan skabes. Det er opgaven for professionelle folk, som jer i Lavene. Efter min mening er det ikke bare et arbejde. Det er et kald. Verden har brug for gode håndværkere, fordi verden har brug for gode og smukke løsninger på vores fælles behov for en smukkere og bedre verden med mennesket i centrum. Så vil vi høre udbruddene. Det er lige netop det, jeg tænkte på. Og således lånte jeg en halskæde fra Kunstfondens smykkeskrig, og den var skabt af Kasia Gasparski, og det er den, jeg har på. Og den var lige skabt til mig, uden at Kasia kendte mig. Så den måtte jeg have, og siden har jeg haft den på. Det er en ære for mig at skulle tale her ved Lavnes opvisning, og det forpligter, at jeg har sagt ja tak til det, og derfor vil jeg nu følge meget nøje med i, hvordan det gode professionelle håndværk kan fortsættes, uden hvilket verden bliver meget kedelig. Tak for ordet.